Jan Petersen, og jeg giver ordet til Jan Petersen. Hendes Kongelige Højhed, prinsesse Benedictes vandrepræmie, tildeles hvert år en hingst, der gennem det seneste år har markeret sig stærkt i avlen eller ridesporten. Årets vinder har vist overlegen styrke, både som beskeler og som sportshest. Flere danske heste har i årets løb ydet absolut flotte præstationer og skabt store resultater, men 2009 blev året, hvor Blue Horse Romanoff
slog helt markant igennem som avlshingst, helt specielt som far til guldmedaljehingsten Blue Horse Rosoff og til 5 års verdensmesteren i færden, Hønderups driver med Andreas Hellstrand i sadlen. Udover at han selv går Grand Prix Dressur med succes, vidner resultaterne om, at han er en hingst af usædvanlig kvalitet. Hjertelig tillykke til elitehingsten Blue Horse Romanoff med hendes kongelige højhed, prinsesse Benedictes vandrepræmie. Og vise os deres runde, og vi hedder